navn er Bent. Jeg er skolefotograf, og det har jeg været i 8 år. Og nogle gange så spørger folk mig faktisk, er skolefotografer rigtige fotografer? Og det er lidt ligesom, hvis man spurgte, er p-vagter rigtige vagter? Sådan er folk. Håndbremsen. Flot husket. Den var allerede på. Hvis du tager den assistent. Ja, vi er så ude ved Husum skole nu. Og skal i gang med dagens opgave at tage fotos. Så det er altid noget, vi glæder os til at komme i gang med. Jeg kommer til at stå oven på tasken. Nå, det var dumt. Ja. Ovenpå. Min madpakke ligger dernede. Okay. Træder oven på makrellen. Kommer jeg til. I må forstå, at Bubbers hjerne, den er ikke i tip-top stand jo. Jeg er Bents assistent. Og jeg hedder Bubber. Og man kan godt sige faktisk, at jeg er hans hånd. På en eller anden måde. Ja, du er min højre hånd, Bubber. Jeg er hans hånd. Du er Bents højre hånd. Jeg er fotograf. Rigtig fotograf. Skolefotograf. Og det er mig, der skal skyde jer i dag, som man siger. Og ja. Og det er jo det kommer fra. Så tak skal du have, det er fint. Lige inden vi går i gang, så er der lige nogle ting, jeg gerne vil have slagen fast, som man siger. Men når I bliver ældre, så er der stor tendens til, at mange ældre mennesker bliver demente. Også kaldet Alzheimer's hedder det også, som man får, hvor man ikke kan huske noget som helst. Og der bliver I glade for at have de fotos, som jeg tager i dag, som I kan se tilbage på. Ja, det var dengang Bent, han tog fotos af os. Når I lige dør. Bent er kunstneren, og så er det mit job at varme børnene op med standup.dk, med comedy. Ja, det er rigtigt. Med stand-up show. Hvad så, 6. B? Er der gang i den? Der er gang i den. Er der nogen fra Slagelse i huset inde i klassen? Ja. Nå, kender I den om tandlægen? Hvor han havde sådan en forretning, hvor han lavede tænder og byggede. Ja. Ja. Han er god. Så er de varmet op, Bent. Det er godt. Ja. Ja, man kan jo sige, at det Bubber han laver, det er jo noget meget moderne noget. Altså i virkeligheden noget pjat. Men jeg synes, det er sjovt. Og der er mange gange, der må man lige sådan lidt smile lidt af det. Det synes jeg. Er den i vatter? Ja. Det er great. Så. Ser godt ud. Så skal vi lige se. Den er ikke helt i vatter, vel? Nej. Vel, kære ven. Næsten i vatter. Ja, du skal nok komme efter det. Ja. Så skal vi se. Det. Så skal vi se, hvordan det ser ud. Hvordan det problemers. Hvis nu prøver at rykke pigen der. Rykke. Nej. Ja, der. Ja, fantastisk. Tak skal du have, Bubber. Ja, tak skal du have, Bubber. Så kigger vi. Kigger vi? Ej. Den går sikke. Jo. Den går sikke. Jo. Jeg tror måske, du skal prøve at flytte hende lidt mere ud af billedet. Her. Måske over i venstre side. Med det hold med halsterklæde. Ja, så. Mhm. Ja. Der. Det sker jo faktisk, at der er et råddent æg Bubber her. blandt dem alle sammen. Ja. Så er det flot. Perfekt. Ikke helt. Jo, helt perfekt. Hvorfor står du og gør dig sådan til derovre? Hvorfor gør du det, unge dame? Hvad er dit formål med at være sådan? Hvis du nu lige tager hende ud af billedet 2 sekunder. Det prøver vi lige. Det prøver vi lige som det sidste. Ja, jeg vidste, det ville gå den vej, men nogle gange så skal man prøve det igennem, se om det virker, og om det kan komme til at være, som det skal. Nu må vi se.
Sagde jeg cheese? Oh la la! Du passer ikke ind i billedet. Smil! Du passede ikke ind i billedet. Men så passer du ind i nogle andre steder måske. Du må hos op hos kommunen. Vel, Bent? Nej. Som fotograf, der skal man jo faktisk være mange ting. Man skal både være far, onkel, mor, bedstefar. Far? Ja. Men det vigtigste af alt, det er faktisk, at man er kompromisløs, Bubber. Ja. Jamen, så undskyld lejligheden. Det skal ikke gentage sig. Farvel. Ja, det var jo så en lille streg i regningen, fordi at, det viser sig jo, at pigen, vi fjernede fra billedrammen, det var rektors datter, hans lille øjesten. Så det ser ud til, at vi har mistet en rigtig god kunde. Men livet går videre, så selv er vi. Vi kommer aldrig tilbage på den her skole. Kør, retarderet menneske. Lad os få noget i skruppen. Vi tager noget kigger med.